For nogle mennesker er det nemt at få venner, og for andre kommer det måske ikke så let. For some people it's easy making friends, and for others, well, not so easy. Nogle mennesker vil have en bred omgangskreds. Some people want to have a wide social circle. Andre foretrækker at have et par nære venner. Others prefer just having a couple of close friends. Uanset hvor man står på det introverte, ekstroverte spektrum, er forbindelser med andre mennesker afgørende for vores livs lykke. No matter where you stand on the introvert-extrovert spectrum, connections with other people are essential for our happiness. Når man er ung, er det perlet at få venner. Når man går i skole eller til sport og bor i det område, hvor ens kammerater også bor, så går det stærkt. When you're young, it's a piece of cake. Notice this nice word I use called perlet. Kind of a Danish way of saying piece of cake to get friends, you know, when you go to school or you go to sport and basically, you know, your friends live in the area where you live, then it goes quickly, you know, you get friends fast. Men, hvad med når man bliver voksen? What about when you grow up, become an adult? Hvor tit er det, at man faktisk får en ny, pålidelig og stabil ven? How often is it that you actually get a new, reliable and stable friend? Og hvor nemt er det egentlig at udvide en vennekreds? And how easy is it exactly to expand a circle of friends? Hvordan påvirker vores vennenetværk vores livskvalitet og mentale sundhed? Tough questions. Are they? I don't know. Maybe. Let's see. How does your network of friends affect your quality of life and your mental health? Vores seje veninde Brooke har været på bar og snakket med en ven. Lad os høre, hvad de sad og sludrede om. Jeg sidder nu på baren med min ven Jojo, a.k.a. Johannes. Vi arbejder sammen i bageriet, og jeg vil spørge dig om, hvad er din yndlingsting om at arbejde i bageriet? Min yndlingsting om at arbejde i bageriet? Ja. Der er rigtig, rigtig mange ting. Jeg kan super godt lide rent faktisk fysisk at lave arbejdet. Håndværket synes jeg er rigtig sådan. Jeg arbejder jo både i front of house som barista, men jeg bager også. Og når jeg føler mig som en håndværker, kommer jeg i noget flow. Det er super fedt. Så synes jeg også, i betragtning af, at det er et professionelt køkken, som jo har ry for at være virkelig sådan ubehagelige steder at arbejde, så synes jeg, det er røvlækkert at være i bageriet. Det er simpelthen det er så fedt. Stemningen er, hvis ikke den er god, så er den bare, vi arbejder, og det er fint. Så, men som regel er den god. Det er super hyggeligt. Det er nogle super fede mennesker, der er der. Ja, det er det. Og jeg elsker, at vi holder en pause hver dag og spiser frokost sammen. Jeg tror også, det er rigtig meget en restaurantting. Så den family meal er meget... Velkommen til. Mit navn er Liam, og jeg er den person, som skal guide jer på denne sprogrejse her på DanishTube podcast. Hey, my name is Liam. I'm the guy that's gonna guide you on this language journey on the DanishTube podcast. Følg med, stil spørgsmål, læg kommentarer, men først og fremmest nyd oplevelsen. Follow along, ask questions, leave comments, but first and foremost, enjoy the experience. Jeg er meget heldig i, at min til alle tiders opløsende co-vært Brooke er med. Hej Brooke. Hej Liam. Tak fordi du vil være med igen. Det var så lidt. Tak fordi du inviterede mig. Selvfølgelig. Vi har begge flyttet andre steder til nye lande, hvor vi har skulle starte på en frisk. We've both moved to new places, new countries, where we've had to start fresh. Det kan være udfordrende. It can be challenging. Men med disse udfordringer fører der også erfaring med. Og den erfaring skal vi dele videre i dag. So it can be challenging, but with these challenges,
you also get experience, and we're going to share that experience today. Vi hørte lige en kort hyggesnak mellem dig og en, der hedder Johannes. Vil du sige, at I er blevet venner? Ja, jeg vil sige, at vi er på vejen til at blive venner. Vi er På vej til at blive venner. Vi er på vej til at blive venner. Vi arbejder sammen, så vi er kammerater eller kolleger. Ja, kolleger. Ja. Og vi har haft et møde efter arbejde, og vi har haft 45 minutter, hvad kan man sige, at spille tid. Så vi tog på baren. Måske at slå tiden ihjel, like to kill time. Så vi tog på baren og snakkede, og det var hyggeligt. Nice. 45 minutes to kill. So you went to the bar and had a little chit-chat. Nice. Så I er på vej. Yeah. Du nævnte, at I er kolleger, og synes du, at der er en forskel på at være kolleger og venner med nogen? Is there a difference between being a colleague and a friend? Det kan være, men det er mange situationer, hvor kolleger bliver til venner også. Det kommer an på menneskerne, og måske hvor åbne det er. Og det er nogen på arbejde, der har grænser, synes jeg. Yeah. Og de vil bare arbejde og tage hjem. Men der er andre, der vil snakke og lære at kende hinanden. Og, lære hinanden at kende. En dag vil jeg forstå. Det er svært. To learn each other to know. Kan du sige det? Lære hinanden at kende. Lære hinanden at kende. Yeah, so some have like a limit, like these are my work friends and I go home and do my shit, and others are like more open to, det er meget afhængigt af jobbet også, ikke også? Miljøet, og det må svinge ret meget, men jeg tror du har ret i, at mange synes måske, at disse er mine kolleger, og sådan er det bare. Og Johannes har nævnt i slutningen af lydfilen, at vi spiser frokost sammen i bageriet. Yeah. Det er en meget dansk ting. Det er mange på kontoret, der holder en pause. Til pause og spiser sammen. Ja, man holder pause. Frokostpause måske. Det gør vi ikke i USA. Man spiser bare alene på skrivebordet. Alene i sin bil. Nej, på skrivebordet, mens man arbejder. Wow, okay, det er måske ikke så sundt. Nej. Det var en dejlig overraskelse i Danmark. Det er normalt at spise frokost sammen. Yeah, it's nice to take a break and to eat together and have that time to, okay, now we can chat a little bit, try to bond, get to know each other, or at least just like, be together. I know myself, like, jeg arbejder selv hjemmefra, og der er nogle dage, hvor jeg også har travlt, så jeg spiser også sådan meget, meget hurtigt ved mit det er mit køkkenbord eller spisebord, men det er også her, hvor jeg arbejder, så det er sådan lidt, jeg kan mærke, at jeg ikke kan lide det, når jeg skal spise meget hurtigt. Måske spiser jeg i 5 minutter, fordi jeg har en lektion, der kommer lige om lidt, og det er slet ikke godt. Man skal have den der pause. You need that break. It's really not good. At least I feel like it's not good for me when I'm like rushing to eat something or I'm eating it while I'm working. Men har du nogle venner, som faktisk er tidligere kolleger? Do you have any friends that are previous colleagues? Ja, det gør jeg. Det sker tit, faktisk. Det har du? Det har jeg. Det er... da jeg var yngre, så var det, at jeg var på kontoret måske 8 eller 9 timer om dagen. Så man til 8-9 timer sammen med dig, det vil jeg ikke kunne holde ud. Yeah, right. 8-11 hours with Brooke? No, thank you. 8-11, wait. I thought I said 8 or 9. Did you say 8 or 9? Oh, that's probably me making it up then. 8 to 9 hours. Timer om dagen. 8 til 9 timer, ja. Synes du ikke, det ville være sjovt? Nej, slet ikke. Jamen, måske en time, det kunne være sjovt. 2 timer, ja, måske 3 timer, så synes jeg... Alt for meget.
Nej, det vil jeg ikke. Jeg joker bare, du er sød. Jamen, så man tilhører mange tid, kan man sige. Man tilhører tid med dine kolleger. Man tilbringer tid med kolleger. Så er det normalt, at forhold bygger. Den vokser. Det vokser på grund af bare, at man har så meget tid sammen. Ja, selvfølgelig. Ja, så det er normalt. Og så, ja, jeg har venner, men det sker også, at efter jeg har efterladt jobbet, så er vi ikke så tæt. Så er vi ikke så tæt på hinanden mere. Vi stadig må snakke på sociale medier, men det er ikke, at vi ved, hvad sker der i hinandens liv. Yeah, like 8 to 9, 8 to 11. Why am I stuck on 11? I don't know why. 8 to 9 hours a day with somebody is, of course, you're gonna have to work on your relationship. You're gonna get to know each other. Hopefully, you're gonna start liking each other. Yeah. Jeg har tænkt engang, hvordan man faktisk bruger mere tid med sine kolleger end sin familie. Helt sikkert. Generelt, normalt. Mm-hmm. Det synes jeg altid var meget, meget underligt. Ja. Hvis man tænker på som mange timer, at man er vækkende, eller vågner, så er det, at man tilbringer mest tid med kolleger. Ja. Hvis man har et job, hvor man skal tage ind på arbejde, man arbejder 8 timer om dagen, så kommer man hjem, så er man måske en lille smule træt, så ser man måske fjernsyn, eller spiser sammen, man har måske været 3 timer, og før man skal gå i seng. Man skal rengøre, eller den slags ting også hjemme. Så det er ikke så meget tid, bare at snakke og ja. Men på den anden side, så er det også godt at få lidt luft fra familien og kæresten. Og man siger også, at det er noget sundt noget, når man har, lidt tid væk fra hinanden. You know, when you have a bit of time away from each other, it's also good for a relationship. So there's some positive sides, like you come home and you have like, hi skat, har du haft en god dag? Du smiler. Hvorimod, hvis du havde været sammen hele dagen, måske om natten var det sådan, nej, du skal bare holde kæft nu. Jeg er så træt af dig. Jeg vil gerne sige Star Wars. Ja, jeg er lidt uenig med dig. Okay, hvad siger du så? Jeg tror, at man udvikler forhold, at man investerer i. Okay, ja. Så det handler meget om tid, synes jeg. Hvor meget tid man investerer i et forhold. So yeah, it works both ways. You're with your friends a lot or colleagues a lot, so you work on your relationship, and likewise if you're home, work from home, if you're with your family a lot, you should hopefully also be developing that relationship in the same way. That makes sense. Yeah. Fedt. Okay, hvad med da du var barn, teenager, havde du mange venner der? Nej, jeg har altid haft et par nærmere venner, da jeg var yngre. Ja. Hvad med dig? Var du meget social, eller? I skolen, der havde vi sådan en gruppe, som ikke var totalt stor, en sådan helt stor gruppe, men vi var vi var en gruppe venner, måske, det ved jeg ikke, mellem 6 og 10, måske lidt mere, omkring 10, lad os sige. Men du ved, det var ikke altid det samme hver dag. Det var måske nogen, som ikke dukkede op, eller det ved jeg ikke. Så jeg havde sådan en lille gruppe, men vi var sådan lidt nogle outcasts, du ved. De der rocker, skateboarder-agtige drenge, som... jeg elsker det. De sådan de lidt underlige typer, som ingen kunne lide, som havde langt hår, og man kunne ikke... Ja, man vidste ikke, om det var en pige eller en dreng. Ja. Det fik jeg meget i skolen. Er du en dreng eller en pige? Jamen, jeg var altid lidt genert som pige. Okay. Og teenager. Så jeg gik meget op i dybe
relationer eller dybe forhold med et par mennesker. Det giver mening, ja. You sort of focused more on having just a couple of really good friendships. Ja. Jeg kan godt forstå dig. Selvom jeg var med i sådan en lidt større gruppe, så havde jeg måske 2 ud af de 10 eller 8, som jeg var meget tæt med. Ja. Du ved, dem som jeg måske hængte ud med efter skole. Ja, og så de andre var det måske bare en gang imellem, at vi ville hænge ud. Ja, jeg har det på samme måde. Ja, jeg har haft det på samme måde. Hvordan påvirkede det dit mentale helbred? Det med at have et par virkelig gode venner. Synes du, det var en positiv ting? Ja, helt sikkert. Det er vigtigt at have folk, at man kan stole på. Gotta be able to trust somebody, right? Ja, og det føles godt, at der er folk, der forstår dig og kender dig dybt. Ja. Især når man er teenager. Man er virkelig følsom, og livet er bare, hvad kan man sige? Det er svært på mange måder. Men det er også et eventyr. It's also an adventure. Ja, så er det vigtigt at have folk på eventyr med dig. Har du også haft en ven, som du måske ikke kunne stole på? Nej, okay, det er godt. You haven't had a friend who you couldn't rely on. Ja, faktisk. Jeg kan huske, jeg havde en ven, som, han var sådan lidt underlig nogle gange. Fordi man ville tro, at man var gode venner. Men så vil han lave nogle stunts, ligesom, jeg ringer til ham efter skole. Hey, vil du ud og skateboarde lidt? Ja, giv mig lige 5 minutter, så ringer jeg tilbage til dig. Okay, fedt. Så går det 15 minutter, 20 minutter, så tænker man, hvad sker der? Jeg ringer lige tilbage. Man ringer tilbage, og så hans mor tager telefonen og siger, nej, han er gået ud. Så man, hvad? Hvorfor har han gjort det? Aner det ikke. Måske fordi han ikke var ærlig nok, eller han ikke havde, hvad kan man sige? Var det med vilje? Eller bare han, ja, det var med vilje, fordi han gjorde det flere gange. Distraheret. Nej, han gjorde det flere gange. Så han var bare sådan en person, som ikke kunne sige det, som det var. Ligesom, jeg har ikke lyst til at hænge ud, eller jeg skal ud og lave noget andet. Han vil hellere lade som om, at han vil gøre noget, end at sige det direkte. Og det synes jeg var lidt skadende i forhold til mit mentale helbred. Fordi selvfølgelig, når man er teenager, så tænker man, hvad sker der? Er det mig? Når jeg kigger tilbage, så kan jeg godt se, nej, det var ikke mig. Det var bare, at han vil gå rundt og lave sine egne ting, eller hvad ved jeg. Det havde ikke noget med mig at gøre. Ja, det minder mig om, da jeg var virkelig ung, måske 12 år gammel. Jeg siger 12, men det er lidt svært, fordi nogle gange lytter det som 2, men 12. Ja, det er svært, når man tager ind og vil bestille en pizza. Hey, men jeg får en 12, og så får man en 2, og ja. Jamen, da jeg var måske 12 år gammel, okay, så havde jeg en veninde. Hun faktisk stjålet mine øreringe, jeg kan huske, og de dukkede op i hendes hus, så det var lidt mærkeligt. Og hun også, jeg skal babysit for en nabo, og hun har ringet til mig og har sagt, og det har ikke brug for dig mere. Det var super sketchy. Okay, hun var en speciel type. Ja, så vi var ikke venner mere. Men jeg undrer mig nu over, hvad sker der med hende. Ja, men det er noget med hende, ikke også? Det er ikke, problemet ligger ikke hos dig. Jeg kan huske en anden fyr, da jeg blev lidt ældre, måske sent teenager, sådan begyndelsen af 20'erne. Og han var sådan en meget sød fyr faktisk, men han havde også nogle problemer med at drikke alkohol, og at stjæle ting, og at bruge dumme penge. Og ja, i vores gruppe, så begyndte han at blive til outcast, fordi han stjal hele tiden.
Jeg lånte ham for eksempel en meget fed jakke, som jeg fik til en festival i England. Jeg elskede den jakke, og den kom aldrig tilbage. Og jeg vidste bare, at han havde solgt det. Og så stjal han også en af mine venners PlayStation. Det var en PlayStation. Wow. Tror jeg, det var PlayStation eller Xbox. Jeg kan ikke huske præcist. Men den forsvandt bare. Og alle var bare sådan, den forsvandt. Hvem har taget det? Og vi vidste, at det var kun en person, som det kunne have været. Selvfølgelig indrømmede han det ikke. Men stille og roligt. Der kom et tidspunkt, hvor det kom frem, at det var ham. Ja, så fik han en løsning. Ja, men de var meget negative oplevelser, men det er ikke normalt. Det var ikke min almindelige oplevelse, at man kan ikke stole på ens venner. But it's weird, right? Because you have a friend who's like in your friend group, and in a way you're friends because you hang out, you know the person, you spend time together. But then they do this thing where they are stealing from you, or they're taking money, or whatever it is. And like the problem, of course, is not you, but the person has their own personal problems. And maybe I haven't spoken to him for a long time now, but maybe he's changed. Maybe he's realized, oh, that was shit what I did. I don't know. Jamen, tror du, at det er nemmere at komme ind i den slags situationer, når man er unge, og man er mere opmærksom på det som voksne, eller ej? Hvad mener du? Kan man vælge venner? Jeg tror, man er blevet klogere forhåbentlig, men det kan stadig ske. Ja, hvis man ikke passer på, så kan det stadig ske, at man kommer lidt ind i et toksisk forhold med nogen. Måske stjæler det ikke fra dig, men måske gør det noget, et eller andet. Man skal være lidt opmærksom på det. Nå, jeg er gået og tænkt lidt på vores online digital verden i forhold til både at få og at have venner. Jeg synes, det er mega sjovt, at jeg faktisk har nogle venner, som jeg aldrig nogensinde har mødt i virkeligheden. Og de personer kender jeg faktisk meget godt, synes jeg. Altså, det er faktisk ikke sjovt. Sjovt er måske ikke det mest passende ord til det, det er. Det er måske i virkeligheden lidt underligt, at man har venner, som man aldrig nogensinde har mødt i virkeligheden. Men på den anden side, der har jeg faktisk også nogle venner, som jeg har mødt online. For eksempel, jeg har mødt en på Facebook, og vi er blevet til virkelig, virkelig gode venner. Vi mødte hinanden i virkeligheden, fordi vi boede i den samme by, og den by hedder Valby. Og så blev vi til gode venner. Så det kan jo ske, ligesom Tinder. Man kan finde kærlighed, man kan finde venskab online. Det er dejligt, det er sødt, det er genialt. Men i forhold til dem, som man aldrig har mødt. Jeg kender sindssygt mange, selvfølgelig, gennem min kanal, gennem min podcast. Det er nok meget normalt nu, ikke? Man møder folk online. Man kigger på Instagram-profiler, man snakker måske en lille smule. Man sludrer lidt på Messenger, eller hvor det nu skulle være. Men det er ikke så tæt, at man faktisk møder med disse personer. Og derfor har jeg sådan set besluttet mig for, at når jeg så rejser tilbage til Danmark, så vil jeg invitere alle, som jeg kender. I kan komme, eller I kan lade være. Det er jeg ligeglad med. Men jeg vil invitere jer ud til en øl, til en fest, til en aften i København, hvor vi skal endelig møde hinanden i virkeligheden og blive venner. Rigtige venner. I hørte det her. I er inviteret ud til en lille DanishTube fest i København næste gang jeg er i Danmark. Brooke, har du også nogle online venner? Og hvad synes du om at have sådan nogle digitale venner? Ja, det har jeg, og det mest har jeg mødes igennem DanishTube. Vi har bygget et fællesskab. We've built like a bit of a community, right? Online friendships. Ja, og vi har nogle ting i fælles. Til fælles, ja. Yeah. Til fælles. In common, ja. Yeah. Og det, nemlig det danske sprog. Ja. Yeah. Og det forbinder os. Så jeg synes ikke, at det er mærkeligt
Okay. Det er meget normalt, men jeg har ofte lyst til at mødes med dem. Og det har du gjort. Fordi... Du har mødt nogle flere nu, ikke også? Der er Josh, du har mødt. Så du Gage og Elia i lufthavnen. Harriet er du blevet gode venner med. Ja, vi er virkelig gode venner nu. Og det startede med faktisk Green Room, hvis du kan huske det. Ja, selvfølgelig. Og vi begyndte at mødes alene og snakke, og vi blev til venner. Sådan. Okay, so it's not weird, it's normal. Cool, no problem. Så vil jeg spørge, er vi faktisk online venner, du og jeg, synes du? Fordi... dig og mig. Ja, det er vi. Det er vi. We are online friends, ikke også? Ja, vi har aldrig mødtes. Nej, vi har aldrig mødt i virkeligheden. Men det synes jeg også, det ved jeg ikke. Jeg tænkte på det den anden dag, og jeg tænkte, det er mærkeligt, fordi nogle gange kan det måske føles som om, at vi har mødt hinanden. Men det har vi ikke. Ja. Har du også mærket det? Ja. Yeah, it can feel like you have met that person in real life, because in a way we have. I mean, we spent so much time together that in a way we have. I mean, we haven't been in the same place at the same time, but det er lidt som om at møde hinanden i virkeligheden. Det er stadig virkeligheden, vi lever i. Right? We're still living in reality, so in a way, we have met each other in real life, but we haven't. It's a bit weird. Yeah, it is weird. Yeah. Okay, og hvad med så, vi har snakket om, hvordan det er som teenager og dem slags. Kan det være svært at få rigtige venner som voksen? Hvad synes du om det? Can it be hard getting real friends as an adult? Ja, jeg synes det kan være. Jeg er faktisk enig. I agree. I think it can be. Ja, det kræver en indsats for at få venner som voksne. Som voksen, kan man sige, eller som voksen? Som voksen. Ja, man kan sige begge to. Og det tager tid. Og der er andre prioriteter i livet. Arbejde og familie. Og, det er ikke så nemt som når man er unge, fordi det er ikke så mange situationer, hvor man er bare i tilfældige situationer, eller man bare siger en anden ofte. Det må være, at man har nogle hobbies og se folk, men det er svært, synes jeg. Okay, it's more difficult because you have to make effort, you have to give time, and you have other priorities, like you're working with your colleagues or whatever, and then I guess when you finish, you want to go home and relax or whatever, and when you're a kid, you're all the time, you know. Yeah. Lad os lave noget andet, lad os gøre noget andet, hvad skal vi gøre nu? Man er hele tiden på. Ja, jeg har det altid som voksen, at jeg bliver inviteret ud med en ny person, og jeg siger ja, men bagefter tænkte jeg, jeg vil ikke ud, jeg vil bare blive hjemme. Men det gør jeg. Og det er altid dejligt. Men der er noget, at jeg er nervøs. Det er lidt som en date. Ja, der er angst og nervøsitet over det. Ja, fordi det tager tid, og det er akavet i begyndelsen mange gange. Man skal overleve. Måske overkomme følelser af... I think many people can relate, because you get invited somewhere, you say yeah because you want to do it, but in the back of your mind you also have that thing of, I'm a bit older now, I have my routine, I want to stay home and read a book, or you feel a bit anxious, a bit nervous about a new situation, and it's hard to push yourself. Whereas when you're a kid, you don't think of that stuff really. You just you do to some degree. Like there's some situations where my son Vigor is nervous for new things, men måske er det ikke på... Ja, det er ikke det samme. Det er ikke normalt. Ja, det er ikke normalt socialt, tror jeg. Men vi har fået noget her. Du har sendt et link til mig, og der står her, Gillian Sandstrøm, som er psykolog på Essex Universitetet, hun siger på engelsk, when you talk to someone else, you're actually going to brighten their day.
So a lot about like what you were saying about feeling anxious, feeling nervous, so like making friends. Jeg tror, jeg vil spørge, altså kan det så være, at vanskeligheden i at få venner faktisk ligger hos os, i stedet for hos andre? Get the meaning? So is it like the difficulties getting friends is actually, with us, not with other people? So yeah, hvad synes du om det? Ja, jeg er enig. Det tager 2 mennesker for at blive venner. 2 to tango. Ja, men det er, at vi har vores egne, hvad kan man sige? Like, being neurotic, I don't know what's the right word. Vores egen ting, at vi lidt er i vores egne hjerne alt for meget. Yeah. Like, you're in your own head sometimes, too much about things. Yeah. Isn't it called neuroses or something like that? When you say, yeah, maybe. We have our own neuroses. Yeah. Neurose, måske. Ja, men ja, jeg forstår dig. Og så bliver det meget svært, hvis du har dine neuroser, hvis det er det hedder, og så den anden person også har dem, så bliver det meget svært. Der er nogen, der skal kaste sig ud i det. Nogen skal tage chancen. Okay, så kommer vi til danskerne, og den store, velbekendte myte om, at de er hårde nødder at knække. So the Danes and this big myth, well-known myth, about how they are hard nuts to crack. Hvordan kan man i så fald knække de såkaldte stenhårde skaller, som danskerne gemmer sig i? So how can you break these shells, these rock-hard shells that the Danes are hiding inside of? Ja, jeg har hørt myten så mange gange, før jeg flyttede og efter, at der ville være ingen dansker, at jeg ville være venner med. Aha. Men man kan ikke generalisere om folk someday. Og jeg har mødt nogle danskere, der er meget åbne og ville have nogle venner. Og jeg har mødt nogen, vi har haft sjovt sammen, og de har sagt, hej, godt at møde dig, hej. Og jeg tænkte, kom tilbage, jeg har brug for venner. Giv mig dit nummer. Giv mig, ja, lige præcis. Du skal lave mad til mig. Nej, men en ting, at jeg tror virker, er, at man tager den første skridt. Taking the first step. Så for eksempel i vores lejlighed, så har vi haft en lille Halloween græskeskæring fest. Ja, okay. Og vi har inviteret alle danskere i vores bygningen og i vores bygning, og nogen kom ud, og derefter har en inviteret mig hos hende. Så det tager lidt tid, men hvis man tager det første skridt, så er der muligheden at... Så man skal gøre sig umage. You have to make the effort. You can't expect people to just fall on your lap and become your friend. You have to also... Ja, og det tager tid. Ja, det tager lidt tid. Man skal investere lidt tid i det. Der er en familie i vores bygning, de har lige haft deres anden barn. Og det er en meget... Deres andet barn. Og det er en meget amerikansk ting, at man laver mad til en nybagt forældre. Men newly baked parents, nicely said. Ja, og det er ikke en dansk ting. Så jeg har skrevet til dem, og jeg har sagt, det er vores tradition, at vi laver mad. Må vi tage aftensmad til jer? Vi vil ikke bryde ind. I kan bare slappe af, men vi afleverer mad. Og de syntes, det var meget sødt, tror jeg. Sådan, yeah. So you should not be afraid to push the limit of what you think is acceptable. Like, they're going to think we're weird if I do this or whatever. Yeah. Jeg har skrevet nogle noter her, og en af dem var lige præcis det. Man skal gøre sig umage. Og så skal man også lægge lige så meget fokus på venskab, som man gør på romantiske forhold. Det synes jeg. You need to put... and actually, I got inspiration for this from a link you sent, which is called Making Friends Easy. When you're... What is it?
Young. When you're young, But it can be hard as you age. Okay, ja. Så de havde nogle ting i den artikel. Og nogle af dem var, put as much focus on your friendship as you do your romantic relationships, right? So when you're dating, or when you want to be with someone, or when you want it to become more than just friends, you put a lot of focus on it. You make effort, you do things, you say sweet things, and you call that person, write to that person and stuff. And sometimes with friendships, we maybe don't do it so much. We let it sort of phase out a bit. And every so often we're like, oh shit, I didn't speak to him for a long time, better write. Men det kunne du ikke gøre med din kæreste, vel? Man kunne ikke bare lade være med at skrive til sin kæreste i flere måneder, og så tænke, hey skat, vi har ikke snakket i 3 måneder, men hvordan har du det? Jeg savner dig. Kan man ikke? Okay, og så man skal opsøge situationer, hvor man får mulighed for at se de samme personer gentagende gange. I think you mentioned something about that earlier, kind of like... det er meget vigtigt. Yeah, seeking out situations where you get the opportunity to see people repeatedly. So, being som in en a group. klub. In a club, in a group. Ja, fordi det tager tid at bygge et forhold. Så hvis man siger en anden og siger, hvordan gik det med hvad som helst, der skete tidligere uger, så bygger man forholdet. Stille og roligt. Yeah, if it's once per week, it's like it's a repeated thing where you start to build it. The next one was make a move, which you already said. Og så har vi vær sårbar. Del dit liv, din erfaring. Gør det personligt. So be vulnerable, share your life, share your experience, make it personal. Men det behøver ikke at være noget smertefuldt. Det kan også være noget positivt. Noget du har gjort, noget du er stolt af. So it doesn't have to be something painful. It can also just be something you're proud of, something that's going on in your life. Share it with people. Maybe they share something back, and you start to learn about each other in that way. Den sidste... Det er dem slags ting, synes jeg, at forbinder folk mest. Jeg kan tænke på barn, jeg har nogle regulars, og når de åbner op og fortæller mig noget om deres liv, som en har haft kræft tidligere, og har fortalt mig om det, så var det som, wow, jeg føler mig meget tættere på dig efter. Jeg forsøger altid at gøre det under mine lektioner, for eksempel. Fordi det kan hurtigt blive til, jeg er læreren, du er eleven, vi lærer dansk, og det ender der. Men hvis man gør det mere personligt, så begynder man at blive venner med folk, så begynder man at kende folk, ligesom dig og mig. Vi har kendt hinanden i 2 år, har du lige fortalt mig. I dag. Tillykke. I dag. Tillykke med bryllupsdagen. Nej, det er ikke vores bryllupsdag. Men, tillykke med jubilæum. Ja, det er dejligt. But it's like, that's the thing of like sharing things in situations where you, maybe it's not, like I've had lessons online, some Polish classes, and the woman was very like, I'm the teacher, this is the stuff you say in Polish, and I didn't learn anything about her. She seemed like a robot. Whereas I try from the first day to just be myself and share my life with you. Like, oh, my son is here and he wants to, I don't know, do whatever. Or today I'm going to go and do this thing. Or if it comes up naturally in the conversation, oh, I had this problem once in my life and this is how I got over it. Den sidste ting det her, det er, vær gavmild. Kan du for eksempel lave mad? Arbejder du et sted, for du kan få noget gratis? Giv det videre. So be generous. Can you make food, for example? Invite someone over and make some food, like you have, Brooke. You've given food to your neighbors or whatever. Do you work a place where you get something for free? Don't just take it for yourself. Give it to somebody else. Ja, det synes jeg er meget godt. Nogle virkelig, virkelig praktiske ting, som I kan bruge. Some really practical things that you can use. Vi tager en kort pause, og når vi er tilbage, så skal vi modtage et eller andet. Vi ses om lidt. DanishTube. Thanks again for listening to this Learning Danish podcast for you, the Danish learner. If you didn't know it, I do actually teach Danish. That is my full-time job. So if you are on the lookout for a cool Danish teacher looking to improve your skills or maybe just fine-tune your language, get in touch with me. Write to danishtube.rocks@gmail.com. I would be super happy to hear from you and to help you on your Danish language journey.
Fedt, vi er tilbage, og hvad skal vi modtage, Brooke? Jeg tænkte i denne uge, at jeg ville dele 2 ting. Den første skal være noget, man kan sige til sin nye ven, når man bliver inviteret ud et sted. Okay. Something you can say to your new friend when you get invited somewhere. Ja, Cool. det er nemlig en måde at sige, at du virkelig gerne vil noget. For eksempel, at du gerne vil tage ud på café eller noget lignende. Okay, so when you say you really want to do something when you get invited out to a cafe or something like that. Ja, Cool. okay. Så man siger bare, gerne, eller meget gerne. Okay, Vil fedt. du gerne tage med til en koncert i weekenden? Meget gerne. Fedt, yeah. It's like saying, I'd really like that, but you're not saying I'd really like that. It's just saying very much. In a way. Would you want to go to a concert? Very much. Sounds weird in English, I know, but... I know. And that can mean anything, right? That can be like, hey, vil du have en kop kaffe? Meget gerne. Yeah. Ja, jeg elsker den. Det er sødt. Og den anden er faktisk en hjemmeside, som hedder, hvad siger man på dansk? www.fof.dk. Jeg tror faktisk, man siger www, men det er lige meget. Det er fof.dk. Ja, og på denne hjemmeside finder man Danmarks folkeoplysning, og der er en masse forskellige kurser. Okay. Der står alt fra musikundervisning og fremstilling af smykker til at dyrke motion eller lære om mad og vin. Cool. Så der er mange, mange ting, man kan finde hvad som helst, man har lyst til at lære om. So it's a homepage, a website that has Danmarks folkeoplysning, sagde du. Men hvad er folkeoplysning? Jeg vil sige, at det er ligesom folkeskole til voksne. Så jeg har læst, at folkeoplysning handler om livslang læring. Med et formål om at blive klogere på sig selv, hinanden og verden. Så man kan lære hvad som helst, man har lyst til at lære ud af lyst, og ikke af pligt. Nice. Just because you want to, not because you have to. Yeah. Så derfor kan man gå i dybden med netop det, som man interesserer sig for. Nice. So it's a place where you can find courses, everything from music teaching to what would be fremstilling af smykker. Like jewelry. No, it's like making jewelry. I think. Jewelry making. Yeah, of course. Yeah. And exercise and learning about food and wine. Ja, det har nogle kurser til vegansk mad, og jeg tror, at det kunne være meget sjovt. Yeah. Det skal I alle sammen lave. Ja, og det har selvfølgelig ukulele-undervisning. Ja, ukulele. Jeg må tage. Det skal I ikke lave. Men man kan bare klikke på mens kommuner, så det er for hele Danmark, og man kan gå dybere ind og finde et sted, hvor man bor. Så måske får du en ny ven, mens du lærer om noget, du synes er interessant. Cool, ja. Interessant. Ja, som du synes er interessant. Fedt, modtaget. Tak for det, Brooke. Fantastisk. Vi sætter et link i beskrivelsen, så kan folk gå ind og tjekke det ud. Jamen, skal vi ikke snakke lidt om vores egne oplevelser i forhold til at få venner i forskellige lande? Du har faktisk snakket lidt om din erfaring i Danmark. Ja, jeg vil meget gerne høre om din erfaring i Argentina, fordi du har boet der lidt længere, end jeg har i Danmark, og måske, er det, måske handler det lidt om kultur et sted? Måske, eller? Men på en eller anden måde tror jeg, at det er lidt universalt, alt vi har snakket om. Fordi som du sagde, man skal stille sig op, man skal finde nogle situationer, hvor man kan møde personer. Det er det første, ikke også? Så begynder man måske at kende hinanden lidt. Men så skal man også gøre lidt mere. Så skal man gøre en indsats for, at man faktisk bliver venner. Og ja, da jeg tænkte på denne podcast, så tænkte jeg på nogle personer, som jeg kender i Argentina. Jeg kender mange, men hvor mange af dem hænger jeg faktisk ud med? Hvor mange af dem
sådan kom hjem til mig, eller jeg går hjem til dem, og vi snakker og spiser og bla bla bla. Og det er ikke så tit, det sker. Så i går aften tænkte jeg, okay, nu skriver jeg til mine nære venner, og der er måske 2-3 stykker. Så hey, hvad laver du? Hvornår skal du komme hjem til mig? Og bla bla bla. Så I don't know if it's anything to do with culture really. I think it feels like it's universal. Like you need to get out there, you need to meet people, but then you also need to cultivate that relationship. Man skal dyrke et venskab. Gøre noget. Make the effort, put in the time. Yeah, Because I have a friend here, for example, who I connected with almost right away, and also because he's really good at speaking English, and he really enjoys it. So we connected really well, but he came to my house once for a party. Jeg holdt en fest, og han kom hjem til mig med mange andre. Men vi har snakket meget om, at vi skulle hænge ud og lave noget sammen. Men det har vi ikke gjort, fordi han har haft nogle fysiske problemer, tror jeg. Han har været på hospital, og hvad ved jeg. Så det er bare ikke sket. Men i går tænkte jeg, okay, nu skal jeg fandme invitere ham igen, fordi vi skal gøre det. Fedt. Du gør en indsats. Så, du gør dig umage. Ja, jeg gør mig umage. Så jeg tror, han kommer hjem til mig på mandag. Det har han sagt i går. Så det bliver dejligt. Og så har jeg faktisk også 2 andre, som jeg kender. Vi så for eksempel finalen i VM-finalen sammen. Så det var en dejlig oplevelse. We watched the football final together in an ice cream shop, which was an amazing experience. And it's just like those times are what makes you. Det bond you. Yeah. Jeg har læst lidt forskning om, at som mennesker har vi kun mulighed at kende 150 venner på et tidspunkt. We only have the opportunity. We can only know 150 people, or what do you mean? Ja, som rigtige venner. At vi har ikke plads i vores hjerne for at kende flere folk, fordi man skal huske nogle detaljer om dem, men det kan man ikke gøre med flere. Nej. Det er ligesom, når du har en ven, du skal også huske, hvad deres kæreste hedder, hvad deres børn hedder, om der er sket noget stort i deres liv. Der er virkelig mange ting, som man faktisk skal vide. Det er ikke nok bare, at du kender en person, altså du kender hans navn. Ja, selv 150 lyder meget højt faktisk. Jeg kan ikke huske det. Men ikke i forhold til Facebook, hvis man tænker, da jeg var teenager, så vil man bare have masser af venner på Facebook. Jeg har 2.000 venner på Facebook nu, jeg er så populær. Men hvem er det? Ham har jeg aldrig set før. Nå, lige meget. Okay, og hvad siger forskningen ellers? What does the research otherwise say? Because I know you've taken some research with you here. Ja, det tager tid til at opbygge venskaber. Så der var nogle studies, eller forskning om studier, undersøgelser. At det tager mellem 40 og 60 timer at bygge venskab, og måske en tilfældig venskab. Og det tager 80 til 100 timer til at gå over til at være en ven, en dybere ven, og mere end 200 timer for at blive en virkelig god venner. Okay, so 40 to 60 hours to build a sort of non-binding friendship where you sort of, you know each other, you're friends, but there's no sort of, we've got to hang out on Friday or whatever. It's just like when you see each other, cool, hey, I know casual, you, right? Casual friends, 80 to 100 hours to then become like friends, really friends, and more than 200 hours, you need to spend more than 200 hours together to become really good friends. Wow, det er mange timer. Ja, det er det, men det giver god mening. Det tager tid. Hvorfor skal det tage så mange timer, for helvede? Jamen, så det var fra, der ved jeg ikke, hvis du vil, hvis folk vil forstå, hvor forskningen kommer fra, men det var fra Universitet i Kansas. Kansas University, sådan.
Men du har nævnt, at hvorfor skal det tage så meget tid? Men så det tager tid, men er det ikke nogen, du kender, hvor det var meget hurtigt, at I bare, klikker sammen, og du ved godt, at I vil blive venner? Ja, det synes lige jeg, fra det kan også ske. Det er måske ikke så tit, at det sker. Måske en gang hver 3-5 år. Synes men jeg. Det er specielt. Det er mega specielt, når det sker, og det er sket for mig nogle flere gange. Jeg synes også, det skete med dig og mig lidt. Ja. Vi forstod bare hinandens humor, og vi blev bare rigtig gode venner. Og det er sket med nogle andre, jeg kender. Så ja. Ja, jeg har det på samme måde. Det kan også ske. Men forskningen viser, at der er nogle, tror jeg, i vores hjerne, at vi bare vurderer folk, og vi bare forstår, hvis vi vil klikke. Og det kunne være, at I bliver stadig til venner, men det tager mere tid. Men der er nogle folk, man bare gør det hurtigt med. Okay, so like your brain assesses really quickly. And maybe you can meet someone and your brain assesses like, oh, this is a potential friend, but it's going to take me a long time. Whereas it might assess somebody else like, this is a potential friend and it's going to go pretty quickly, so I'm going to speak to this person a lot. I'm going to keep writing to them and we're going to hang out quickly. Ja, det kan jeg godt se. Cool. Var det noget andet i forhold til forskning? Ja, jeg var nysgerrig på. Vil venskab hjælpe med i forhold til sundhed eller mental sundhed? Ja. Og det er lidt svært at hvad kan man sige, forbinde direkte venskab og mental sundhed. Men jeg tror, det giver mening, hvis man tænker på det. Jeg som menneske har brug for forbindelse med andre. Det gør livet farligt, og jeg føler ikke alene, så det giver mening, at det hjælper på en eller anden måde. Men det er nogle hvad siger man? Vidensmænd? Ja, videnskabsmænd. Videnskabsmænd. Scientists. Har hypoteser, at venskab er ligesom vaccines, eller imod negative mentale problemer. Okay. So when you get a friend, you get a vaccination against getting crazy, basically. Ja, men det er svært, fordi mental sundhed det handler om så mange ting i ens historie og kemikalier, og det er svært at undersøge. Men det giver mening, at hvis man har en stor, eller dyb venskab, eller et stort omgangskreds, så er det omgangskreds, er det, at man har folk, at man kan falde ned til, eller at hjælpe dem. Yeah. Og det var forskning i hvor længe folk lever, faktisk. Og det var, hvad kan man sige, det var en studie i Sverige, i Sverige om over 700 mænd, og de har haft, tror jeg, hjerteproblemer. Det led til, at de døde, hvis de har haft venner. Og hvis de har haft en kæreste eller kone, det gjorde det ikke. Og det gjorde det ikke meget, kan man sige. Så hjertesvigt, de har fået heart failure, right? So having friends the study showed that having friends made it less likely for you to have a risk of a heart attack, something like that? Yeah. Whereas having a boyfriend, girlfriend, wife, husband didn't affect that. Ja, lige præcis. Maybe it gave you a heart attack. Nah, take out the trash, Daniel. Give me a heart attack. Okay, interessant. Hvor interessant. Det er sjovt, hvordan det kan være. Ja, men jeg tænkte, at bare at få en kramme gør mig til at føle bedre, hvis jeg har det dårligt.
Så Jeg har oplevet i Argentina, at jeg blev lidt ked af, at jeg kendte mange, men der var ikke nogen, som jeg virkelig var gode venner med. Men efter jeg har læst alt det her, så kan jeg godt forstå det, fordi det tager, som du siger, eller som studiet har vist, 200 timer skal man bruge på at blive gode venner. Jeg tror, jeg har brugt mange timer, fordi jeg har den der ting, hvor jeg møder op gentagende gange, hvor jeg ser de samme personer. Men på den anden side, når man er i en stor gruppe, så er det ikke det samme ligesom at være one-on-one with somebody. Mm-hmm. Ja, det er ligesom, man skal kombinere at sige en person mange gange tilfældig, sige en gruppe, musikgruppe, eller dyrke motion, og så skal man også invitere dem ud en gang. Yeah, so like a few months back, there was this period where I started to feel a bit bummed out, like a bit sad, because I felt like, God damn it, like I know so many people, but no one seems to be like my good friend. Like no one really like knows what's going on, like in my mind or in my life. But slowly, it is starting to happen. There are a few people that now I'm closer with. But yeah, after reading this, I can really understand a little better that okay, yeah, it takes more time than you think. It cannot just. Når en person er vel 30, 34, 35, der er allerede gået 35 år. Man kan ikke forvente, at det bare sker. Ja, og jeg tænker på, hvad 200 timer virkelig er, og jeg prøver at lave den over til, det var måske 2 måneder, at sige man 8 timer hver dag. Så er det svært at gøre det som voksne. Det tager meget mere tid. Måske 1 eller 2 timer. Det lyder virkelig, virkelig meget, når man siger 200 timer. Men jeg har lige googlet 200 hours in days, og det er 8,3 dage. Jamen, det er det ikke fuld døgnet? Selvfølgelig. Ja, så det vil være 24 24 timer i døgnet. Men det lyder lidt mere håndterligt, når man ser det sådan. Yeah. It sounds a bit more manageable when you say, okay, 8.3 days has to be 24 hours, of course. Mm-hmm. So it's going to be a bit more in reality, right? It's going to be maybe double, 20, 30 days, let's say, together, you know? Hvis man siger hinanden hver dag. Hvis du tilbringer en dag dagen sammen med nogen, ja. Ja, hvis man rejste sammen, så kunne det ske meget hurtigt. Måske er det løsningen så. Løsningen er, at man skal planlægge nogle små, korte ture sammen. Måske en daytur, hvor man siger, okay, jeg skal ind til byen i dag, vil du ikke med? Bare noget simpelt. Like, I'm going out into the city today, you want to come with me? Like, it doesn't have to be that you travel to Spain, or you travel to Paraguay, or whatever. It can just be that you go out for the day, and just spend the day together. Mm-hmm. Fordi hvor tit er det egentlig, at man gør det med sine venner? No. I'm asking you, to those listening, like, how often do you spend a day with your friend? Like a full day. Maybe you meet for a coffee for an hour, 2 hours, but not the entire day. Ja, og tilbage til lydfilen. Jeg kan se, at vi har haft tid at slå ihjel, og jeg spurgte et par mennesker, det var måske 4, er det nogen, der vil ude at få en øl, og det var kun Johannes, der har sagt ja, og jeg følte meget glad, at han har sagt ja, fordi hvis det var ingen, så er det lidt deprimeret. Jeg ved, at jeg også skal tage de chancer, som hvad siger man, som dukker op. Fordi jeg er blevet spurgt flere gange af mine venner, hey Liam, vil du ud efter vi spiller og drikker en øl? Mm-hmm. Og så har jeg måske sagt nej, fordi jeg skal hjem, og jeg har, nogle ting at lave, eller hvad ved jeg. Mm-hmm. Og det er også rigtigt nok. Jeg har altid noget at lave. Yeah, så har jeg et barn og mange ting, men man skal også gå på kompromis. Man skal tage chancer. Ja, det er det. Cool. Jamen, hvad har vi så lært? Hvad har vi så snakket om? What have we learned? What have we talked about? Jeg tror, vi har lært virkelig, virkelig meget. Vi har lært, at man skal tage chancer, at det tager tid, at få ven, at virkelig få en virkelig, virkelig god ven, det tager tid. Ikke også? Mm-hmm. So you need to take chances. It takes time to make friends. What else have we learned? Hvad har vi ellers lært?
Man skal gøre sig umage. Yeah, you gotta make an effort. Man skal opsøge nogle nye situationer. You need to seek out some new situations where you can meet people again. Og Vi har lært, at det danske sprog bringer folk sammen. ja, de danske sprog, det forbinder os og andre. Vi har lært, at man skal dele sit liv. You need to share your life with other people. Don't be shy. Share a positive thing. It doesn't have to be something bad. Ja, vi har lært, at Brooke og jeg, vi har kendt hinanden i 2 år, men vi har aldrig mødt hinanden i virkeligheden. Brooke and I have known each other 2 years, but never met in real life, outside of the computer screen. Det er sgu underligt. We learned that I used to know some people that stole from me, and a guy who I used to call and say, hey, you coming out? Yeah, give me 5, and then he used to disappear. We learned about that. Clearly, I'm still sore about that. No, not really. Vi har lært, at man skal ikke give op på dansk, at man skal prøve at knække. Ja, jeg synes faktisk, at vi har lært, at danskerne ikke er hårde nødder at knække. I think we've learned that Danes aren't really hard nuts to crack, and that most of the problem is that we're not spending enough time, we're not investing, and we're not making enough effort. And you are in situations like you work in a bar, and that's like a perfect place to make friends. Like, people are coming there all the time, right? And they're coming back, probably not to see you, but they're coming back. Nej. But because you photobomb their pictures. Ja, jeg elsker det, og jeg vil anbefale at finde en måde at sætte sig ude i verden. Fordi det er det eneste måde at mødes. Ja, det eneste måde at gøre det på. Jamen, fedt. Tak til alle jer, der har lyttet med i dag. I næste uge skal vi faktisk mødes med en af mine venner, og han er ikke en, som jeg kender super godt, men jeg har spillet med ham i et band. Så vi skal mødes, og vi skal snakke om de sociale medier. Det har vi nemt lidt i forhold til antal venner, vi har på sociale medier. Ja, præcis. Så det hænger faktisk lidt sammen. Mine venner og jeg, vi mødte... Ja, det var faktisk ikke ham, det var en anden, som jeg mødte online på Facebook, fordi jeg ledte efter et band. Jeg ledte efter nogle mennesker, som jeg kunne spille musik med. Så fandt jeg disse fyre, og vi begyndte at spille musik sammen. Men vi har slet ikke brugt 200 timer sammen. Så jeg sagde til ham, han spurgte mig faktisk, jamen hvorfor spørger du mig? Hvorfor vil du have, at jeg skal være med? Og jeg sagde til ham, jamen for det første, så synes jeg, at du er en meget klog og sej fyr. I think you're really cool and clever guy. Men det er mere fordi, det var også fordi han er dansker, han taler selvfølgelig godt dansk. Men det var også fordi, jeg sagde til ham, jeg synes, at det kunne være dejligt at lære dig lidt mere at kende under en podcast, hvor vi kan snakke om noget, som du synes er interessant, som jeg synes er interessant, og så kan vi lære lidt om hinanden. Yeah. So one of my main reasons for inviting him was, I think it would be cool to talk about something interesting and get to know you a bit better. Ja, så det glæder jeg mig til. Godt. Det bliver super fedt. Det gør dig umage. Det gør mig umage. Det gør jeg hele tiden. Ikke hele tiden, men nogle gange. Tusind tak for i dag, Brooke. Vi ses i den næste. Ja, tak. Det gør vi. Hej.